når sindssygt mange mennesker, i det her tilfælde 140, samles for at skubbe noget i en retning, så får man sådan en trip over, hvor meget man egentlig kan løfte, og hvor mange sådan, dimensioner tænker på. Og så glemmer man et øjeblik sig selv, så bliver man ligesom bare en del af det der kaos. Og når man kommer ud på den anden side af det, så er der sket et eller andet, som man ikke lige kan glemme. Der kommer altid en chance til. Med lidt god vilje går det som det skal. Og som sagt, så kan man hvad man vil. Der er talemåder og regner, som der bliver vist om himmel. Du er umulig at arbejde sammen. Men du kan t-shirten ikke bare være fucking Den skal være lille! Hej mor. Altså det her musical er bare noget og Theodor bare noget altså jeg hader ham så meget. Hvordan fanden fik vi overtalt Gelater til at lave den duet, mand? Altså, det ødelægger hele forestillingen. Fandme og røg. Hvem er de bedste musikere i musicalen? Jeg er klar til musik. Jeg er med, fordi at, jeg vil gerne til musicalfesten, og fordi jeg gerne vil hjælpe til med musicalen på skolen, og så vil jeg gerne skære ting. Jeg hedder Sifka, og jeg spiller Julie, Cabriolet og Marina Robbe. Ja, og jeg hedder Paolo, og jeg spiller Romeo og også Mads backstage. Så. Jeg hedder Ragnhild. Jeg er nok det vigtigste også i musicaler, der er bordet. For at presse sig virkelig til det bedste af det, de kan. 100%. Altså Martin er super god at arbejde sammen med. Vi spiller ret godt sammen. Jeg har så fået rollen som den, der råber sindssygt meget. Så havde vi lige sådan en terapi-session i går, fordi skuespillerne synes, jeg råbte for meget af dem. Det er virkelig hyggeligt at tulle rundt. Så er der pizza. Der kommer pizza nogle gange, kan vi sige. Det er noget af det bedste pizza, jeg har fået der. Smuk. Hvorfor er du det? Det er en skidegod PR-gruppe. Det er hyggeligt. Ja, altså vi er jo lange dage. Ja, klart. Men det er det værd. Jeg troede... Vi skulle være... De første kærester på månen. Jeg troede, vi skulle være... Jeg troede, vi skulle være de første kærester på månen. Hej, jeg er multitude, og det er super fedt, fordi man får lov til at tænke innovative tanker. Så vi holdt bare hver. Multitude! Det er sygt hårdt. Det er bare arbejde. Jeg hedder Rosa, og jeg er 18 nu, og jeg er en af skuespillerne. Man går pisse vildt, fordi man hygger sig og lærer nogle andre folk at kende. Er vi alle sammen sådan en stor musical-familie, og det er bare super hyggeligt at øve os? Jeg kan bedre ikke. Eller De første kærester på månen. Og jeg der var så... Jeg hedder Oscar, jeg spiller produktionsleder i stykket Romeo og Julie af Roland von Oxen. Det er virkelig fedt. Altså, der
jeg synes, der er rigtig god stemning. Det har bare været en tidslinje, man bare har kørt igennem. Men i år er der både flashbacks og... ja, der er flashbacks. Man skal komme og se musicalen, fordi det er nogle skide gode skuespillere og noget vildt fed musik. Det hele kommer til at klappe perfekt sammen. Det, altså, der er ikke noget federe end at sidde og se en musical. Du skal ikke gøre noget. Bare se det og blive underholdt. Hvad fanden er der bedre end det? Vi skulle være